På Vesterbro i København ligger Mosaisk Vester Begravelsesplads. Fra 1886 og frem til i dag hviler ca. 7.000 jøder med smukke gravsteder og monumenter. Den, der går på opdagelse, vil uden tvivl møde mange spændende skæbner. Her er vi på Ludvig Israel Brandes Allé på Frederiksberg. Spørgsmålet er, hvem var denne Ludvig Israel Brandes? I dag er han næsten glemt. Han var ikke den Brandes, der indvarslede det moderne Danmark i slutningen af 1800-tallet. Han hed Georg Brandes. Denne Ludvig Israel var hans halvbror, men han efterlod sig mindst lige så markante spor som Georg. Ludvig Israel Brandes var født ind i det bedre jødiske københavnske borgerskab. Hans far var silke- og klædehandler Joel Israel Brandes, og hans mor Emilie Frankel. Han startede på en lægeuddannelse og viste sig hurtigt at være en skarpsindig og superdygtig studerende. Hans forældre sendte ham til Paris, og der blev han inspireret af et initiativ til at lave vuggestuer til enlige mødre. Hjemkommet til København var han fyr og flamme og forsøgte at indsamle private midler til en sådan vuggestue. Men det var svært, og han havde næsten opgivet. Men en dag mødte han ved Kongens Nytorv en fattig enke med et barn på armen. Hun tiggede, for hun kunne jo ikke tage arbejde, når hun havde en baby at passe. Ludvig Israel Brandes tog fat på ny, og nu fik han private midler til en vuggestue med 12 børn i Storkongensgade. Initiativet blev startskuddet til etablering af lignende vuggestuer i Danmark. Som ung læge blev han indkaldt under treårskrigen i 1848-1850 her til Hest, men hans enhed kom ikke i kamp. Hjemkommet fra krigen blev han overlæge på Almindelig Hospital og engagerede sig i et utal af sociale opgaver. Han kastede sig ud i kampen mod alkoholisme, som var en landeplage. Han oprettede en alderdomskasse, som var forløberen for den almindelige sygekasse. Hans afgørende vigtige indsats var i 1858 oprettelsen af Københavns Sygehjem. Hovedbygningen til Landbohøjskolen var oprindeligt det sygehjem, som Brandes byggede til 100 patienter. Finansieringen var hovedsageligt privat, og sygehjemmet var præget af tidens mest moderne lægefaglige viden og hjælp. Det var først i 1922, at Landbohøjskolen overtog bygningen, og sygehjemmet flyttede til Ordrup. I Ordrup er der nu en byste af Ludvig Israel Brandes. Det var ikke slut med Brandes initiativer. I 1863 startede han den første formelle sygeplejeuddannelse med 3 elever, der senere udviklede sig til en formel sygeplejeuddannelse. Han arbejdede ofte med kvindeorganisationer, hvilket i 1869 førte til etableringen af Gensidig Hjælpeforening for Kvindelige Håndarbejdere. Foreningen fik et hus i Gyldenløvsgade, og det blev ledet af kvinder. Han tog sig også af mænds forhold. I 1870'erne tog han en sporvogn og faldt i snak med sporvognskonduktøren. Denne fortalte ham om funktionærernes svære økonomiske forhold, specielt efter pensioneringen. Brandes tog straks fat og fik i 1880 etableret en hjælpekasse for disse mennesker. Ludvig Israel Brandes var kendt i sin samtid og ofte hædret. Han blev professor, skrev ofte i Berlingske Tidende om sine projekter for at rejse penge.
Han satsede på at finansiere sine mange projekter hovedsageligt gennem private indsamlinger og var på den måde en typisk repræsentant for 1800-tallets ikke-statslige socialhjælp. Han forblev ugift, og det går igennem samtlige omtaler af ham, at han var uselvisk, satsede alt for at hjælpe nødlidende og levede selv nøjsomt. Nu ligger han herude på Mosaisk Vestre, og man må sige, at utrolig mange mennesker er blevet hjulpet gennem hans kæmpe indsats. Det er vigtigt at bevare erindringen om Ludvig Israel Brandes.